Nicht nur ein Dummy mit mir, gehen wir pro ein Dummy Historie. Und oft diese Kinder wie im Eck, für die man sich grau in die historische Kiele für die Zeit fremd. Wenn tænker for eksempel på, at her i Rosensgade har der engang ligget en trikotagefabrik, hvor indtil 1914-15 stykker hen ved 50-70 kvinder arbejdede under næsten umenneskeligt hårde vilkår. K. Christiansens trikotage- og uldspinderi, fabrik var navnet på den virksomhed, som lå herinde i en baggård. Hvis man ser nærmere efter, så kan man jo virkelig godt forestille sig, at de her ejendomme oprindeligt har været anvendt som industrilokaler. Prøv at forestille dig, at man sad her og arbejdede 8, 10, 12 timer hver dag oppe på det øverste loft, bøjet over en symaskine. Det var virkeligheden for de mange kvinder og også ganske mange børn, der arbejdede her på trikotagefabrikken på Rosensgade.